Når man vælger at blive sygeplejerske, vælger man jo også den mangfoldighed, faget indeholder. Man har mulighed for at arbejde med mennesket fra fødsel til grav, faktisk. Og det er det, der gør faget så stærkt og så intenst. De essentielle områder, som sygeplejen berører, er jo mennesket og menneskets oplevelser og måder at forholde sig til livet på. Og når et menneske bliver syg, er der jo rigtig mange komplekse situationer, der træder i kraft. Derved så bliver det også sådan et fagligt skøn, når man har med mennesker at gøre, at man har mulighed for at skønne eller mærke efter og observere, hvad er det, den her patient har brug for. Den empatiske del i sygeplejen gør jo, at vi får mulighed for at komme tæt på det menneske, som man udøver sygepleje til. Og det vil sige tæt på den måde, at man også selv nogle gange bliver berørt af de situationer, man står i. Det er jo os selv, vi anvender i sygeplejen som redskabet. Og når man gør det i sygeplejen, så får man jo netop alle de oplevelser, som giver en visheden om, at det er det rigtige valg, man har truffet. Det er også en af grundene til, at jeg har valgt at blive underviser. Det er, at i mødet med de studerende får jeg mulighed for at give dem både noget faglig input, altså den faglige, teoretiske baggrund, men stadigvæk også holde dem fast i den virkelighed, som de kommer ud og møder, og også sikre, at de formår at koble teori og praksis, så de derved også får mulighed for at pleje patienten bedst muligt. Som færdiguddannede muligheder, så er den fagre verden jo bare åben for en. Det er jo undervisning, forskning, basal sygepleje. Sådan der. Jobbet som sygeplejerske, og nu i mit tilfælde som sygeplejelærer, det tydeliggør jo bare, hvor mange valg der er, hvor mange jobmuligheder der er inden for faget. Så vil jeg sige tak for i dag, og vi ses på fredag.